Så er vi i gang med den første arbejdsdag hernede, hvor jeg har tænkt mig at tage kontakt med folk. Nu er jeg kommet til et område i det helt sydlige Estonia. Og jeg er kommet til sådan et boligkompleks lige før byen Valka. Og måden jeg selvfølgelig har valgt at gøre det på, det er ved at jeg gik ind på min translator på computeren, og så fandt jeg, hvad hedder det, latisk og etisk sprog. Og så fik jeg tolket det, og skrev en sæde, hvor der står gratis klæder til uddeling. Og nu har jeg tænkt mig, at jeg skal i gang med uddeling her, i det område her. Og vi kan lige tage en kig på, hvordan folk de bor her, så man kan få et indblik i det. Vi er stadigvæk i Estonia, det nordligste land i Baltik. Og jeg vil sige, at Latvia er meget værre end det vi kommer til at se her. Så kan man få et nogenlunde billede af, hvordan det er. Den eneste måde at komme i gang på, det er, bilen er fyldt, og det er simpelthen at finde nogle mennesker. Denne gang her, så er jeg jo ikke sammen med Pastor Reibo, som jeg var sidste gang. Så jeg har tænkt mig at gøre det på samme måde, som da jeg var i Ukraine. Og det var at simpelthen finde nogle mennesker, så bare sige, at man har gratis klæder, eller vise dem det her skilt, som jeg har lavet. Hvor der står på etisk, at der er gratis klæder. Og så har jeg købt også nogle, man kan sige, madpakker, eller hvad skal man sige, til folk. Så, men her der er i hvert fald et billede af, hvordan det ser ud, inden jeg går i gang. Så, yes. Der gik en dame herovre, jeg kan lige prøve at filme hende her. Hun står her. Og hun kunne kun russisk, en ældre dame. Så hun forstod ikke meget af det, jeg sagde til hende. Også selvom jeg viste hende det papir her, men jeg skal nok finde nogen her. Så, yes.